Velkommen til Smokenstien, og i dag skal vi se på Smogs OSOP 40 watts kit. Det første du finder, når du åbner din pakke, det er din OSOP 40 watts boks. Under den vil du finde en manual, et garantibevis, en pakke med nogle ekstra smådele, ekstra brændere, ekstra pakninger og nogle små orange ringe, som vi kommer til lige om lidt. Du vil også finde et micro USB-stik til opladning og en Smog Helmet tank. Smog Helmet tanken er en 2 ml topfyldt tank, der er 100% lækagesikker, som åbnes som sådan ved at trykke og dreje toppen, og brænderen indeni, den skrues bare fra her. De små orange ringe kan påsættes indeni for at mindske luftmodstanden, sådan så smagen den bliver kraftigere. Det er selvfølgelig valgfrit, om man har dem i eller ej. Har du dem i, vil du have kraftigere smag. Hvis du fjerner dem, så vil du have mere airflow, hvilket vil give en større produktion af damp. Der følger 2 forskellige brændere med. En brænder, som den er født med, der kører fra 20 til 45 watt, og en ekstra brænder, som der kører fra 20 til 30 watt. Og det er mere for, at man lige kan finde ud af, hvad der passer en bedst selv. Den her 2 ml tank, den må maks fyldes til her og lige på midten, fordi når du påsætter brænderen, så vil væsken selvfølgelig rejse sig. Så det er meget vigtigt for, at det ikke sviner ud over det hele, at du holder den på de 2 ml. Der følger 3 ringe i alt med af de her små orange nogle, og de kan genbruges så mange gange, man skulle have lyst til. Micro USB stikker det selvfølgelig bare til opladning. Opladning det tager 2 til 3 timer, nogle gange 4, alt efter hvor lavt du har kørt ned, men ikke derefter. Så de lader helst ikke natten over, da det er lithiumbatterier. Din OSOP 40 watts boks er micro USB opladt og oplades gennem her, og kapslen der sidder udenover den sidder bare på med en magnet. Det er 5 tryk for at tænde boksen, når den er helt slukket. Og så vil du komme ind i dine standardindstillinger. Du har 2 knapper at stille på, plus og minus. Boksen går fra 1 watt helt op til 40 watt. På skærmen vil du blive påvist levetid, volt og modstanden på brænderen. Trykker du 3 gange på boksen, vil den gå fra wattkontrol, hvad ohm køjlen er på, skærmlys og skærmtid, hvor længe skærmen skal lyse, hvor mange sug du har taget, hvilken vej skærmen skal pege, hvad modstand brænderen er på, og fuldkommen at slukke boksen. Det var alt for denne gang, og husk, dit rygestop starter her.